Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra New Balance. Her er fat i en super fed model, en unisex-model, lavet i en kombination af ruskin og nylon. Det er en lidt smalle model, så man skal lige huske, at den sidder altså rigtig godt til, og at den er ret lille i størrelsen. Selvfølgelig vil den give sig i bredden, men man skal lige have nummeret større, end det man normalt bruger. Fede farver med det blå, og gode detaljer med hvid bagendet og grå her på hælen. Fast hælkap. Og så sålerne meget bløde og lette. Der er simpelthen EVA-såler hele vejen ned her, og en ekstra stødabsorbering under hælen. Gummisåler nedunder, så man står ordentligt fast og fleksibel og let. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.